Hej Dengo, er du klar til at finde ud af, om du er en rigtig gamer? Jeg er så klar. Du får en quiz nu på 3 spørgsmål. Ja. Hvad hedder udvikleren af Plants vs. Zombies-franchisen? Det er PopCap. Det er Games. Rigtigt! Ja, det kører, det kører, yes! GTA 5 foregår i en by, som minder om Los Angeles. Hvad hedder byen? Los Santos. Det er rigtigt! Ja, 2 ud af 3. 2 ud af 3. Spørgsmål nummer 3. I Spider-Man Miles Morales møder vi Miles, som er bit af en anden edderkop end Peter Parker. Hvad er de 2 evner, der adskiller ham fra den normale Peter Parker? Miles, han kan lave sådan en med ild. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Vil du have navnet på det? Nej, du skal bare sige, hvad det er ikke ild i hvert fald. Okay, men han kan lave sådan noget elektrisk noget. Ja, elektrisk. Den gode kender jeg. Og hans anden? Ja. Jeg har spillet det, jeg har gennemført det jo. Det kan jeg ikke huske. Han kan gøre sig selv usynlig. Usynlig og elektricitet. Nå ja, det er sgu rigtigt. Det var fordi, jeg brugte nærmest aldrig den kraft. Ej, men du er stadig en rigtig gamer. Du har 2 ud af 3. Det er sådan. Fint nok.